Første gang jeg besøgte København. Mig og min far boede hos min far. Nej, jeg glemte overskriften. 6 scener med det danske sprog. Mig og min far boede hos min farmor på Mozarts Plads. Naboens datter tog mig med i zoologisk have og ind på Amalienborg. Jeg købte også ind for min farmor. I ismejeriet bad jeg om kvart søg. Du er da vist fra Jylland, min lille ven, sagde den venlige dame i butikken. Men jeg ønskede sådan at kunne bede om en kvart søg, uden at blive genkendt som en fra Jylland. Et år senere, på vejen, hvor vi boede i Aarhus, havde Bitten besøg af en kusine fra København. Jeg kunne se, at de shippede foran huset. Kusinen var smuk, synes jeg. Jeg gik derhen og sagde, din københavner snude. De stoppede shippingen. Kusinen drejede sig mod mig. Hun var lidt højere end mig, kunne jeg se. Så sagde hun, hvad siger du, din jyske trænlampe? Jeg vidste ikke, hvad en trænlampe var, og var mundlam, starstruck og vild med hende. Jeg løb hurtigt hjem til vores eget hus af bare benovelse. I sommerhuset ved Vesterhavet mellem 2. og 3. G scorede Gitte mig til et bal på Strandhotellet. Kys ved første dans. Gitte var fra København og havde smukke, mørke øjne og en stridtrøv. Hun ville have mig ned til deres bord, hvor der i forvejen sidder Gittes veninde fra Rødovre Statsskole og en vestjyde i en hvid rullekravesvætter. Han er sur, fordi de 2 piger driller ham. Gitte puster til hans askebær, så asken blæser op på hans bluse. Han kalder på servitrice. Jeg kom bare til en nyse, siger Gitte. Han siger, jeg slår alt på piger, men ham der derovre kan jeg da godt smøre et par lusinger. Og han tilføjer, jeg sagde afkat, hvad sagde du? Jeg så på ham, gættede på, at jeg kunne tæske ham med en hånd, men han kunne have en masse lokale med sig. Sagde jeg, så ingen slagsmål. Nogle år efter min mors død mødte min far en kvinde fra Frederiksberg, så han de gift med. Hun flyttede ind i hans hus i den nordlige Aarhus. En aften, hvor vi sidder med maden i deres lidt mørke spisestue, fortæller hun, at slagteren grinte, når hun bestilte roast beef. Her i byen hed det rostbøf, sagde han. Og de andre i butikken lå. Selv børnene på gaden drillede hende med sproget. Når jeg er på besøg i Aarhus, er der ingen, der har nogen anelse om, hvor jeg kommer fra, når jeg taler. I København er jeg jysk efter første ord. Jeg talte for nylig ved en bardisk på et brunt værtshus med en københavner, som straks spottede mit jyske tonefald. Han sagde, jeg har ikke noget mod jyder, men der er altså bare lige det der med sproget. Jeg drejede hovedet, fangede hans blik. Så sagde jeg, så ved du måske også, hvordan man finder jyderne i København. Det har jeg aldrig haft brug for, sagde han. Jeg sagde, skulle du få brug for det, så skal du bare spørge efter chefen. Jeg så grinende på ham, men fortrød straks min bemærkning. Han lignede en prylet hund. Jeg havde bragt magt og klasse ind i et gensidigt drilleri. De slog hårdt, alt for hårdt. Tak for ordet.